Hej folkens og velkommen. Vi har lavet en stream, men... Jeg har fået katana. Sådan skal det fandme være. Det kan I se på streamen, hvor vi fucker fuldstændig op. Men det er det episode 3, tror jeg. Ja, det er det. Og lige prøv at kigge på mig. Har du lagt mærke til det? Jeg har ikke længere end lige her. Jeg var på øjnene. Ej, hvad? Nu har jeg en katana, nu er jeg ikke bange for de der skide kannibaler mere. Og det her, der er så mange, dem går jeg lige hen og flækker. Okay! Hvor er der nogle kannibaler? Der er lige derhenne. Nu kommer jeg kraftedme med at flække. Okay, hey, de gør ikke noget ved dig. Nå ja, nej. Så kan vi bare gå forbi. Ja, der er i hvert fald en på YouTube, der har sagt det ikke før. Al! Hvad fanden var det? Jeg tror det var dig. Jeg kunne også godt have hørt det der lyd. Der er en død person her. Fuck dig, man. Fuck. Vi er på jeres side. Bare roligt. Vi er på jeres side. Ja. Hvad så? Jeg troede ikke, det var langt helt. Nej, ved du hvad? Nu går jeg hen og flyver det her. Okay. Der står 100 røv. Jeg skal have fygt det. Fuck dig. Fuck, hvor kan det dø? Hey, nu er det her despawnet. Jeg vil gerne have glæde. Fuck, den er OP. Det er sådan over. Det gik bare ind og flækkede dem. Kan du overhovedet gøre det her? Ja, ja. Åh, det ser nice ud. Hvad fuck er det der? Nu er jeg ikke bange for kannibalerne længere. Er det en katana? Nå, nej, det var bare en tændsvøl. Tog du da bare en katana? Hold da, hvad fuck laver den? Oh my god, prøv lige at kigge på mig, Oliver. Den store seriøst, der gjorde sådan her. Så var den morgentrænet, eller sådan et eller andet. Samler du også glad, Lena? Hæ? You wanna fuck? You wanna fuck me? Jeg tror ikke lige, du skal slå mig i dig. Hvor kan du nok skade? Fuck den OP. Der skræk jeg en lille sprøjt. Fuck, den er OP. Ben. Hold da kæft, mand. Fuck. Kan vi ikke lige gå ned i den grønne hen min? Se, Oli, jeg nakker den her. Oli, du står på din miskamp. Mig, der står her og flækker den. Alt er rødt med mig. Fuck den. Åh, den flyver væk, når du slår på den. Det er mig, der står den bare. Nå, den smider papir. Nej, den smider penge. Nå, den smider penge til os. Og ræb. Lol, nice. Jeg slår på den. Gratis. Åh, der er ræb. Der er ræb over i loftet. Fuck, den er OP, man. Nå, jeg kan ikke have mere ræb, men... Åh, jeg har 4 ræb. Fuck, jeg er blevet tynd! Hvad er det her? Lol, jeg fandt det sådan en med sodavander i. Og jeg kan ikke have flere. Se, om der er sodavander der. Hvem har jeg taget? Nå, har du allerede taget? Kom, vi skal hen og hente min katana. Ej, det er så dejligt. Jeg behøver ikke være bange for kannibalerne mere. Du behøver heller ikke være bange for de der store nu. You wanna go? Olli, du er mega low, du er mega low. Olli, hvad fuck laver den der? Jeg troede den var død. Den fik skade ind på mig. Jeg spiser lige nogle mads, dem har jeg også fået ret mange af. Hold din kæft. Der er noget i dem her. Hvad er der i? Nå, flæres. Ah, men det er så dejligt. Kom, vi skal hen til min katana.
Hvorhen er det? Det kan jeg sgu da ikke huske. Ind på kortet. Nej. Jeg beskytter dig, Oliver. Jeg er din bodyguard. Okay, hvad skal man så? Hvor er vi henne lige nu? Det ved jeg ikke. Det ved bare, det er den der. Nå, vi er over ved main kanibalkamp. Vi er helt derovre. Helt derovre? Ja, vi er helt dernede. Hvad skal vi få din økse? Nå, nej, vi skal derind. Hvorfor? Fordi det der, det... Prøv lige at gå ind på cave mappet. Nej, bare glem det. Så? Ja, og så prøv at kigge. Se det. Vent, hvad? Nå, katanaen. Nå, lige der. Prøv lige at zoome ud. Hvor er det nu, vi er? Ved katanaen er hernede, nej. Hvad fuck er det herinde? Hvad for noget? Det er katanaen. Vi skal... Det er helt derovre. Men hvad var det her? Det der. Ja, der hvor vi er. Er det ikke hernede? Det er hernede. Det er der, vi kommer ind, ikke? Jo, det er til det der. Det er til øksen. Prøv at zoome ind på den. Det er til øksen. Er du sikker? Ja, se. Så skal vi gerne så skal vi skulle ind i den. Nej, ikke nu. Nå. Jeg skal lige have min katana for helvede. Nå. Men jeg vil også gerne have min økse. Jamen, hvor er vi lige nu for helvede? Vi er sgu lige der. Så skal vi hele vejen den der vej. Vi skal hen til søen. Jeg vil have min katana! Jeg vil også have min økse. Okay, vi tager katanaen, og så tager vi øksen. Din nære. Den er jo lige her, øksen. Så tager vi øksen først. Hvor er den? Den er inde i en af de her. Der er sådan en grotte, hvor man kan komme ned. Der. Jeg var lige ved at falde ned igen. Nej, hvis du gør det ikke, var så gængt. Der er en bagved dig, tror jeg. Nej, det var der ikke. Lag spike, selvfølgelig lægger man, når man skal ned i kæben. Fuck, jeg er mange. Nej, der er ikke nogen hernede. Nej, men der er fuck mørkt. Nå, ja, okay. Jeg stod inde i et hjørne, hva'? Jeg lægger. Lad være. Kan du ikke se mig? Nej, hvor fanden er du? Nå, du, det er dig, der er bugget, Oliver. Ja, det ved jeg godt. Lå! Kan du ikke kravle op der og regle? Nej. Du smadrede sten, hår! Ja, fuck, kan jeg komme ud herfra? Kan du kravle op på rebet, Oliver? Det kan jeg ikke. What the fuck? Hvor er du henne? Jeg er lige hernede! Jeg kan ikke se dig. Ja! Jeg kan ikke se din nip-tag. Something to eat. Jeg har ikke noget at spise. Okay, hvordan fuck kommer jeg ud herfra? Jeg måske lave sådan en. Hvordan fanden får vi du dernede? Det ved jeg ikke. Hvordan jeg kan se. Nej! Kan du lige hjælpe med pindene? Hvorfor? Jeg skal sove. Nej, jeg skal lige... Nå, det kan jeg... Hvordan fuck kan jeg komme ud? Prøv at gå så langt hen, som er fedt muligt, så ser du kan kravle op af rebet. Bare prøv. Jeg er langt henne. Og så prøv at kigge op på rebet. Kan du ikke... Prøv at trykke i. Nå, der er du. Nå, nu forsvandt du igen. Nå! Nej! Nej, ved du hvad, bare glem det nu, Øksen. Du kan bare være vores træhugger. Men du skal selvfølgelig også have en katana. Ja, hvordan er det? Skal jeg bare lide det, eller hvad? Ja, det er faktisk den eneste mulighed, du har. Host not respawning. Lad jeg stadig ind. Ah, okay. Jeg exiter lige til menuerne også. Yes, jeg er så glad for at den savede min katana. Hold din kæft. Det er jeg. Det er mega nice. Jeg kan ikke være bange for kanibaler mere. Hvorfor gik jeg ikke bare hen til huset? Hvad mener du? Og savede. Nå ja, vej. Thank you.
So. Men vi skal også lige huske, at vi skal have færdiggjort det der, hvor vi er lige nu. Det er vi. Nå jo, men det der hus og sådan. Nå ja. Kommer du ind? Ja, jeg er på vej. Så vil ikke gå lige ind over, eller hvad? Nej. Jeg er stadig bange for arms, jo, det der, og jeg er også bange for kannibaler, hvis jeg bliver jumpscared. Men jeg er ikke bange for at slås med kannibaler. Tror mig, du får også den følelse, når du får katana ind. Ja. Jeg glider lige mine boller. Hvor er det fedt det her på video? Ja. Hvor råbte jeg egentlig stadig? Ja. NEJ! Olli! What's på? Det er ikke mig, der gjorde det, det var selv! Åh, der er mega mange pinde der. Nu er jeg inde. What up? Vi skal bare lige finde hul der, vi skal ned i. Eller den der grotte, vi skal ind i. Kan jeg ikke have flere sticks? Kan vi ikke lige finde et eller andet hurtigt, vi kan bygge med sticks? Stikholder. Ja, den har vi faktisk brug for. Ja, ligesom vi havde brug for den der lockholder. Hvad laver du? Jeg prøver lige at finde den der. Der. Nej, to. Der. Stikholder. Kæft, der er begyndt at spawne mange af de der ting. Der ligger mere mange pinde her. Har jeg allerede fuld inventory med pinden igen. Easy kill. Jeg har fået en skin. Lol, jeg har fået en skin. Hvad er det, vi skal lige have en stik ud af mere? Hvorfor? Jeg har flere sticks. Nå, kan der ikke være flere i? Nej. Okay, nu har vi mange sticks. Men vil det egentlig ikke også... Jeg tager lige lidt med mig. Bare lige sådan... Ja, fire sticks med mig. Hvis vi lige får brug for dem. Jeg har lige taget fire. Kom. Jeg saver lige sådan her. Hvor? Save? Du behøver ikke at save endnu. Bare den der, ja. Kom. I'm on the fuck way. Fuck, jeg skal lige have noget mad. I'm not on the way anymore. Hvad fuck er det? Oh. Jeg fik det fandme. Giv det rigtigt møgdyr. Helvede, jeg har ikke mere æde. Jeg har noget til dig. Jeg kan godt give dig noget liguan og sådan noget. Det kræver bare lige ved. Ej, det er overvej. Kom. Nå, okay. Du kan godt vejen, ikke? Nej. Kan du nu? Nu? Vi er dernede. Ja, vi er der. Jeg gik bare hele vejen. Skot. Jamen. Kom. Vi prøver. Giver det et forsøg. Jamen, hvis det ikke engang noget liv, det der. Det gør jeg heller ikke. Og vi flækker alle kannibaler på vores vej. Eller, du er. Du vil ikke være med til at flække den her. Kan du egentlig godt smadre grene? Ja, ja. Jeg kan bare ikke smadre træer. Kom. Eller kan jeg? Nej, okay, jeg kan ikke smadre træer. Her er kannibalhytten, jeg skal lige herop. Jeg vil også stoppe, jeg vil være rød. Jeg gider ikke være nær mere. Du er blå ude, du. Nu skal vi ned i den skide grotte. Jeez, min ven. Nu er jeg rød. Jeg fucker! What the fucking?! Hvad hænder det?
skal en elevator derop. For helvede! Og det bliver bare ved med at hoppe op ad den der lige vej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det kunne jeg altså. Så skal vi gå ind og smøre kanibaler igen. Hov, hvad kommer jeg til at slå dig? Ja. Ja, vi skal ind og flække de der kanibaler, mand. De fortjener ikke et liv. Det er nære for kanibalerne, de ikke kan overleve. Nej. Ah, dejlig bær. Lad os se, hvor mange af dem vi kan nå at få, inden de løber deres vej. Lad os se, om de angriber os den her gang. Men ej, jeg fik ikke det gå ind. Der er ikke nogen. Er der ikke nogen? Det kan du ikke gå ind. Kanibaler? Jeg går bare så mod klods. Kanibaler? Hvis der kommer et jumpscare nu, eller? Hov, der er de her bokses med colaer i. Faktisk mega mange colaer, og jeg kan ikke have flere. Trist. Nå, det er for mig. Den kassen var ikke der ved mig. Hvor kan de bagerne, de ved? Kan vi ikke få pakket nogen lege med nu? Når jeg kom, det er den her vej. Er du sikker? Ja, det tror jeg da. Jeg tror ikke, det er den vej. Hvad for en vej er det så? Videre. Den. Det er den her vej. Hvor? Jeg følger bare efter dig, tror jeg. Jeg tror, det er den her vej. For mig, der tager du bare lidt det der kloge. Så jeg kan bare komme og tage dine kloge fraster. Hvad for en glove har du så? Jamen ved mig, der så har du det der glove. Nej, det gør du heller ikke ved mig. Hvor fanden er de? Så skal jeg fandme tæske. De derinde. De er lige der. Hvor? De kommer nu. De kommer. De er lige inde i skoven. Jeg kan ikke se. Nå, der. Nu kommer psychoen. Hvor er det? Skal du være med? Mig? Nej. Jeg skal give dem nogle tæsk. Nej. Jeg dør. Hvor er vi lige nu? Vi er... Vi skulle da på vej ned til vandet igen, tror jeg. Nej, det er vi ikke. Hold da kæft, det var fandme hurtigt, jeg fik en pille. Ah! Og lige, jeg kommer. Hvor er patter? Så er det nok en... Ah! Oh! Så er det nok en dame, Oliver. Der kommer nu en pæl med dig! Fuck, der er mange! Der er fuck, der er mange! Oliver, hvor er du? Hvad fuck er det der? Kom for så, eller jeg kom til for at se på, eller hvad? Det er mere aktivt. Ej, hjælp! Lige, jeg kommer, hvor er det? Lige! Den kom! Og lige, kom, løb, kom! Fuck! Jeg har ikke mere energi! Nej! Jeg vil fucking være død! Og lige, kom. Der er måske lidt for mange kanibaler. Selv for mig. Okay, og lige, kom. Hvor fanden er du? Løb, Dolly. Fuck, der kommer mange kannibaler. Og jeg løber på, der kommer ind. Jeg løber ned i basen. Fuck, det er den der med ild. Hold nu kæft. De brøler hele tiden. Jeg hader, hver gang jeg begynder at grine helt vildt, så knækker min stemme, og så bliver det bare mega højt. Hørte du godt det der grine? Ja. Lammer det altså helt vildt. Øj, pas på. Olli, hvor fanden er du henne? Ja, hvor fanden er vi egentlig henne? Nå, vi er her! Der kom den ned til der. Han har slået den ned. Der er mange! Løb! Olli, du... Du får lov til det der lort. Ja, det er det godt. Kom, Olli. Kom, vi jumper ned i vandet. Nej, jeg er nødt! Kom ned i vandet. Nej! Nej! Jeg kommer og healer dig, Oli. Fuck! Nej, jeg er død! Nej! Jeg er død! They four survive! Jeg har survivet 12.
Og lige, jeg har en idé, hvorfor rejoiner vi egentlig ikke bare, så spawner vi derhen, og så får vi alle vores ting tilbage. Jeg kiggede bare på det der tøj der! Jeg kiggede på mit ansigt. Og det er sådan, skal vi ikke lægge på mobilen? Så får vi alle vores ting tilbage. Og det er så, prøv at komme og se dig. Prøv at komme hurtigt. Men du skal gå. Det er dig! Det er dig med dig! Det er dig uden hat! Hallig, hallig, stop videoen. Vi skal simpelthen ikke filme det der lort der. Jo! Nej! Jo! De skal sgu da ikke se, vi starter forfra i tiden, mand. Jo! Og jeg skal sgu da gå nu, Oliver. Hvorfor? Ja, jeg skulle være hjem klokken 6. Klokken 6 lige om lidt. Nå. Så skal vi alligevel stoppe videoen. Nå, ja. Så vi går.